Jeg hedder Martin Labansen. Jeg er 22 år. Så har jeg så boet i Nuuk i 20 år. Og så inden for det sidste år boet i Sisimiut. Jeg flyttede til Sisimiut for at begynde min uddannelse. Min interesse for breakdance, det stammer faktisk rigtig langt tilbage. Jeg har altid haft sådan et ønske om at få så meget kontrol over min krop som muligt. Og så jeg har jo så set breakdance på de der fjernsyn og nogle få videoer. Og der så jeg, hvordan de kunne bruge deres krop, så blev jeg jo helt misundelig. Og tænkte, at det er jo fantastisk, hvordan man kunne spænde rundt på gulvet og rundt på hænderne og rundt på alle ting af kroppen. Men efter at have trænet i de mange år, så kom jeg jo op til Sisimiut. Og jeg var jo allerede blevet bit af dansen, så det var helt klart for mig, at jeg skulle fortsætte med dansen, selvom jeg var i Sisimiut. Så jeg ville finde nogen, der dansede derop, og jeg vidste, at der er nogen, der dansede derop. Og jeg fandt dem træne i en lille kælder i en skole oppe i Sisimiut, hvor der ikke var særlig højt til loftet, og der var ikke nogen spejle, og man skulle flytte borde, og så kunne jeg godt se, at hvordan dansemiljøet var deroppe. Jeg har haft en baggrund som projektkoordinator i Nuuk Ungdom i Fremdrift, også kaldet for NUIF. Så jeg var vant til at køre med projekter, være leder, koordinere. Så jeg var træt af, at det hele stod stille, så jeg tog initiativ, og så har jeg kørt en lidt mere barsk politik for foreningen. Den har været meget stille og rolig. Så efter jeg blev formand, så jeg var fast besluttet på, at vi skulle have køre en politik for, hvor vi skulle få en instruktør op, så vi kunne få startet et ordentligt dansemiljø derop, og så få lavet nogle shows for at markere os, og for at vise, at nu er der gang i os, at der er åben for en ny form for aktivitet for de unge. Culture heals, yeah, it's food for the soul. It means a lot more than any Gucci gold. Jeg hedder Oyam Noflasia, og jeg kommer fra Sisimiut, Grønland, i 3011. Og jeg har boet her i Sisimiut, siden jeg var spædbarn. Jeg blev født her. Og jeg startede med at tegne, da jeg var 5 år. Altså, jeg tager det seriøst, da jeg er 5 år, fordi vi boede en gang i blokkene deroppe, og vi flyttede til et andet hus, der hvor jeg har ven, så jeg havde ikke noget venner deroppe, så der var ikke noget at lave. Og min mor, hun sagde altid, ej, du skal ikke lave det der, ej, hold nu op, nej, hallo. Jeg laver altid ballade, så en dag, jeg kan godt huske, at hun får mig ind i et værelse, okay, nu kan du lære det. Så jeg kunne ikke lave noget, så jeg tager bare et papir, og så tegnede min mor sådan dårligt. Og så synes jeg, det okay, wow, jeg har tegnet en tegning af min mor, som er meget ondt. Så hun kan ikke sige, nej, du skal ikke lave det der. Ej, hold nu op. Hun kan ikke sige det, fordi det er min tegning. Hun kan ikke sige det, hvad jeg har tegnet. Yeah. Så jeg kan altid tegne hende hver gang, når jeg er sur. Eller et eller andet. Så den har jeg fået interessen for tegningen. Og det har jeg blevet ved med at tegne i lang tid.
Og ja, da jeg var lidt større, som er måske 11 eller 15 år, så jeg lavede altid sådan en slags, sådan en film med mine venner. Altså bare lave sjov med dem. Så dengang, da jeg var 11 år, det har min mor købt, så jeg har bare filmet. Men nu her, jeg er meget oppe i det gamle kultur, men jeg vil gerne vise det på den nye måde. Ikke bare sådan alvorligt eller seriøst. Bare sådan lave sjov med det. Sådan lave grin med det eller et eller andet. Jeg laver en tegneserie nu her også, som handler om 2 venner, som er det unge grønlandske nu her i tiden, hvor de møder forskellige gamle kulturer, sådan Dubilak, havets mudder, og dem der væsener fra det ordentlige verden. Så, og sådan noget. Så jeg synes, det er vigtigt for at vise de gamle kulturer på en ny måde. Og jeg vil gerne arbejde videre med film og kunst i Sisimiut, og jeg vil gerne udvikle sig meget i her Sisimiut, og jeg vil gerne hjælpe til.